af Kåre Kildahl Røske Arter og Ruben Enkrop Nielsen. Danskerne flytter mere rundt fra den ene kommune til den anden, og særligt unge flytter. Læs også, flere og flere flytter kommune, det er fedt, at folk tør tage chancen, men hvor kommer de tilflyttere fra, som flyttede til din kommune sidste år? Skriv et kommunenavn i den interaktive grafik og få svaret. Hvor stammer tallene fra? Alle tal i den interaktive grafik kommer fra Danmarks Statistik, Statistikbanken Fly 66. Tallene er udtrukket fra 2017 og viser, hvem der flyttede fra en kommune til en anden. Opgørelsen bygger på, om folk skifter folkeregisteradresse. Databaseredaktionen i DR Danmark står bag beregninger og visualisering.